Drømmer du om en smart bybil eller en lækker familiebil? Forkæl dig selv med en Toyota Auris Comfort, hvor den eksklusive udstyrspakke lige nu følger med. Med privatleasing uden førstegangsydelse er drømmen tættere på, end du tror. Alle Auris-modeller kommer selvfølgelig med det innovative sikkerhedssystem Toyota Safety Sense. Vælg mellem hatchback eller stationcar, benzin eller hybrid. Prøv en Toyota Auris Comfort nu til 0 kr. I førstegangsydelse og fra 2.895 om måneden. Vi ses hos Toyota.